Hej og velkommen til Natur-Teknologi på hovedet. I dag skal vi tale om Synssansen. Dine to øjne, det er dem, som gør, at du kan se den verden, som du lever i. Uden dine øjne, eller hvis du lukker dem, så kan du altså ikke se noget. Dine øjne er meget specielle og består af mange forskellige dele, både nogle dele, som man kan se, og nogle, som vi ikke kan se. Den store del af øjet, altså det hvide, det kalder vi bare for øjeæblet. Den flotte farvede del af øjet hedder iris. Iris kan have mange forskellige farver, men den mest dominerende farve, altså den farve, som der er flest i verden, der har, den er brun her i Danmark har vi dog mange forskellige typer farvede øjne. Der er mange, der for eksempel har blå øjne i Danmark. Den sorte prik i øjet, den hedder pupillen, og det er den lille prik, som vi ser med. Det er pupillen, som faktisk er et hul, der gør, at lys kan komme ind i øjet og blive lavet om til billeder inde i vores hjerne. Øjet er meget avanceret, og som tidligere nævnt, så består den af mange forskellige dele. Både dele, som vi kan se, men også dele, som gemmer sig inde i øjet, som vi altså ikke kan se selv. Øjet bliver styret af muskler, som sidder fast på begge sider af øjet og over og under øjet også. De sidder simpelthen fast på den hvide del, på øjeæblet. Det er det, der gør, at vi kan bevæge øjet fra side til side og op og ned. Hornhinden er den linse, som sidder foran vores pupil og foran vores iris. Den er med til at fokusere lyset. Gør det mere skarpt, så det kommer direkte ind i pupillen. Iris, også kaldet for regnbuehinden, er med til at styre, hvor stor eller hvor lille pupillen skal være. Jo større pupillen er, jo mere lys kan der komme ind. Dette kan altså være nyttigt, når der er mørkt udenfor. Når der er mørkt udenfor, så vil vi gerne have en så stor pupil som overhovedet muligt, så der kan komme så meget lys ind, så vi kan se noget. Men til gengæld når der er rigtig meget solskin udenfor, eller lyset fra en lampe er rigtig skarp, så vil vi gerne have, at vores pupil skal være så lille som muligt, så vi ikke bliver blændet af det skarpe lys. Linsen sidder bag ved pupillen, og det er her alt lyset, som kommer igennem pupillen, ender, og linsen sender det så videre til nethinden. Man kalder også nethinden for cornea, og det er altså her, som alt informationen fra det lys, vi får ind igennem øjet, bliver samlet og sendt videre til hjernen via synsnerven. Når billedet så er kommet ind i vores hjerne, så tolker vi det altså som om, at vi ser vores verden.